Det er Bo, et røde gut her, og Lotte, som er vores små kælegrise. Bo, Lotte, kom så. Ja. Mest interesseret i mad, men det er så deres indhegning her, som er et eller andet gang 12,5. De fik et juletræ til jul. Så der hygger Bo sig her med det. De kan også godt lide stilen, der er lavet. Så. Lidt øffer. Skal du have det med? Så. Ja. Kom så, Lotte. Kom så. Kom så. Ja. Det var så en hilsen for de to. Hej.